Harus aku. Ja. Det er blevet min tur til at komme ind foran skriftestolskameraet. Jeg er jo som bekendt den eneste pige herinde sammen med alle drengene, og det har indtil videre været, lad mig bare kalde det, en oplevelse. Altså, de har jo deres PlayStation, deres FIFA 2011, de ligesom kan kaste over, når der er timerne bliver lidt for lange, mens jeg bare prøver at finde et lille bitte hul, hvor jeg kan få lidt søvn, ikke? Jeg er måske lige det der stadie, hvor hormonerne spiller lidt for meget ind, så jeg har været ude og skælde ud på dem et par gange, fordi jeg synes, de larmer uhyrligt meget, som drenge jo kun kan gøre, ikke? Men i dag har faktisk været en rigtig dejlig dag, for i dag har jeg fået lov til at være pige. Der kom tre damer i forbindelse med en tombola præmieudløjning, vi havde, som var en makeover, og i løbet af en time, der gik jeg fra at ligne noget, en hest havde trådt på, for at sige det lige ud, til at få det yndigste, dejligste hår, og der var en dame, som med make-up lavede det, hun kaldede et øjenløft. Der blev jeg en anelse bekymret, men der lå jeg også halvsov på et tidspunkt i den stol der. Men jeg fik lov til at være rigtig, rigtig pide og dulle, for så at gå direkte ind og sove bagefter og tvære hele make-upen ud på min pude. Så det har været en altid fantastisk dag. Men de søde drengene, ikke? De er jo, altså, de passer også lidt på mig, det kan jeg godt mærke. De tager lidt hensyn, bilder mig ind på en måde, men nu bliver det lidt syv. Måske gør de faktisk ikke, måske er de faktisk... Jeg synes også, at mine vagter er uforholdsmæssigt lange på en eller anden måde. Der er noget galt, tror jeg.